Jeg vil lige huske at sige en ting her. Nej, nej, det får jeg se. Ja, det er lige meget. Jeg ved fornemme med det der brune i mit øje. Ej, det kunne være, man skulle tage sådan et mega godt billede til Instagram. Og nu kan jeg danse om biber. Aloha og velkommen tilbage på kanalen, eller til videoen, eller hvad skal vi sige i den her video. Husk lige, hvis du er ny, så kan du lige hoppe ned og lige subscribe til kanalen og lige give den her video et thumbs up, eller like, eller hvad vi siger her med de unge. Jeg er også ung, så ja, super. Velkommen til den her video. I dag, der skal vi simpelthen i gang med, jeg tror lige, vi tager den her om, ikke også? Den her video, det er en 10 facts, I nok ikke vidste om mig, og det bliver da ret spændende. Se, hvor mange subscribers jeg har tilbage efter den her video. Det bliver da meget sjovt, tror jeg. Okay, første ting, I ikke vidste om mig, det er, at når jeg skal sidde og arbejde, for eksempel, så forbereder jeg mig til den her video med at høre sådan helt vildt højt musik. Og det er altså ikke bare sådan, hvor man tænker, okay, Cecilie, det er sådan godt nok højt. Det er extremely high. Der kommer lige et klip her, hvor I lige kan se det, så jeg synes bare, I skal nyde klippet. Bare altid væk, jeg får duftet fra solopgang. Hvorfor skulle jeg slå mig ned? Jeg var bange for at rejse, skulle ende med. Men når jeg ser dybt i øjnene, når du smiler så køn. Ja, som I kan se, så er det meget, meget højt, det der musik, og det er altså sådan, jeg arbejder bedst. Sådan har det altid været, og jeg ved ikke hvorfor, men det har det bare. Og nummer to, det er, at når jeg bliver presset eller er stresset, så får jeg røde ører. Og som I kan se lige nu, så er mine ører overhovedet ikke røde, men de bliver ekstremt røde, hvis jeg føler mig presset eller stresset. Og det er sådan, det er ikke bare lidt, de bliver knaldrøde og virkelig, virkelig varme. Og det er sådan virkelig irriterende. Jeg kan huske, da jeg arbejdede, så var der nogle kunder, der hele tiden skulle fortælle mig, når mine ører var røde, og jeg synes, det var så irriterende. Det var sådan, hvorfor er dine ører røde? Og jeg stod bare der sådan, krulleren med at kommentere på mine ører. Det er faktisk ret irriterende, og jeg ved ikke, om man sådan kan slippe af med det. Jeg synes bare, det er lidt irriterende en gang imellem, ikke? Den tredje ting, det er, at jeg har en brun prik i mit højre øje. Og jeg ved ikke, hvorfor jeg har det, men jeg tror, det er, fordi min mor, hun har brune øjne, og min far, han har blå øjne. At mine øjne så har fået den der lille brune prik, den sidder hernede. Jeg kan lige, der kommer lige et klip, fordi jeg har nemlig filmet det. Det sidder her, hernede. Som I kan se, så har jeg den der lille brune prik, og ja, det har jeg. Jeg tror ikke, der er så meget mere at sige, end det har jeg. Hvorfor kommer jeg så til på kameraet og snakker, hej, det er mig, der er Cecilie, by the way. Ha. Godt nok smart, det her var. Jeg har det der, og det ved jeg ikke, hvorfor jeg har, men det har jeg. Og hvorfor gør jeg sådan her? Åh, jeg kan flyve igen. Kylling og sådan noget. Og nummer 4, den tror jeg kommer så meget bag på nogen. Okay, altså ikke dem, der kender mig, det kommer nok ikke bag på dem. Men det kommer nok bag på mange af jer. For jeg kan virkelig godt lide kage. Altså, er der nogen, der bare nævner ordet kage, så siger jeg kage, og så er det nærmest som om, at hele min dag lige bliver reddet. Nummer 5, det er, at jeg drikker ikke, og jeg går heller ikke i byen. Jeg kan godt drikke, hvis jeg sådan, så bliver det sådan noget hyggedruk, hvis I kender det. Det ved jeg ikke, om der er nogen af jer, der kender, fordi jeg går til hyggedruk derhjemme. Ej, det er som sådan en klam alkoholbums, der bare sidder og drikker derhjemme. Og så der, altså ja, jeg kan godt drikke, men så er det bare sådan noget hyggeagtigt. Jeg er ikke typen, der sådan går ud for at feste eller sådan. Den skriver til mig, at det er et mega dumt tidspunkt at skrive på. Jeg er ikke typen, der går ud og fester eller går i byen eller sådan noget. Jeg har faktisk aldrig været i byen, og jeg er sådan, jeg blev 18 i april måned, ikke? Så sådan lidt, jeg har aldrig været i byen, og det skal nok prøves en eller anden dag. Jeg er bare ikke lige noget der til, hvor jeg sådan tænker, nu skal jeg fandme i byen, men det kunne da være meget hyggeligt at prøve. Det er bare ikke lige mig at feste og sådan noget. At blive lanke. Lanke. Hvad? Og sjette ting, det er, at jeg griner simpelthen af mine egne jokes, når jeg er alene. Jeg har også engang postet en meget flot billede på Instagram. Det kan være, at jeg lige kan finde det. Bum, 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 bum. Det var den 6. februar, jeg postede det her billede her. Og her kan I se, der har jeg mine de der symbolske røde ører, jeg snakkede om. Og det er det her billede her, ikke også? Der griner jeg rent faktisk af mine egne jokes. Hvorfor blev det lige pludselig gul, han? Hallo? Kan
kamera. Er du født i går eller sådan noget? Ja, jeg griner min egen jokes. Den her er en meget, meget alvorlig en, ikke også? Jeg er ikke typen, der opsøger andre. Jeg elsker at snakke med folk. Det er bare ikke mig, der sådan går hen til dem og siger sådan, hey, hvad så? Altså, det er meget sådan, jeg venter lidt på, at folk kommer hen til mig. Det virker sygt mærkeligt. Og jeg ved ikke, hvorfor det er sådan. Jeg har bare aldrig været den der tager det første skridt og siger, hey, jeg hedder Cecilie, og jeg vil gerne snakke med dig. Det er altid mig, der venter på, at folk kommer over til mig. Og det er ikke, fordi jeg vil rigtig, rigtig gerne snakke med folk. Det er bare, jeg kan bare ikke finde ud af at tage det første skridt. Det er bare, det ligger så fjernt for mig. Ja, så hvis der er nogen, jeg er i gang med møde, så kan jeg bare lige skrive, fordi det er nok ikke mig, der kommer til at tage første skridt. Den næste, som er den 8. ting, det er, at jeg bliver irriteret over, hvor smuk jeg har mine billeder på Instagram, når jeg skal sidde og tage et nyt selfie. Fordi det er pisse irriterende, når man kigger på alle dem, og så sidder man bare der med sin telefon og siger, for helvede mand. Ja, så når man så har taget 50 billeder af sig selv, så bliver man sådan lidt, jo. Ja. Og det kan jeg også se et lille klip af her. Det er lige momentet til, at vi lige skal tage et rigtig godt billede til Instagram. Det burde vi lige gøre. Hvad med dig? Nå, lad os lige se, hvad vi har her. Nej. Kigger vi lige Instagram her. Bare, hvor det er irriterende, altså, man ikke kan gøre noget rigtigt. Hvorfor alle de billeder, der tager nu, bare mega grimme? Hvorfor kan de ikke bare være ligesom dem her? Jeg giver op, jeg giver op. Ser det ikke bare hyggeligt ud, hva'? Det er mega, mega pisse irriterende. Så jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der kender det, men jeg synes bare, det er lidt irriterende. Sådan, at man ikke kan tage et pænt billede, når man har alle dem der på Instagram, der bare siger, ikke? Og så sidder man der og tænker, nu skal jeg bare lige... Nej, det skulle du så bare ikke lige, fordi det var mega dumt. Nummer 9, det er, at jeg er en ærlig person. Altså, en ærlig person i mine øjne er sådan en, der siger sin ærlige mening hele tiden. Og det er mig. Jeg kom engang til at sige til, jeg kan ikke huske, om det var. Jeg tror, det var en af mine venner. Jeg kom til at sige til ham, at han så mega grim ud. Og jeg sådan, jeg havde lige tænkt det, og så siger jeg det bare sådan der. Og så stod han bare sådan, tak. Så troede han, det var sådan noget, jeg mente i sjov, fordi nogle gange så har vi det sådan lidt, så siger vi bare nogle ting sådan for sjov til hinanden, ikke? Så han troede sådan, at det var for sjov. Så han stod sådan lidt, ha ha ha, hvor du sjov, du er også mega grim. Og så tænker jeg sådan lidt, nu er den lidt reddet, ikke? Fordi at han ligesom tog det som sjov, og han ikke tog det som noget seriøst. Men jeg mente det faktisk, så det var lidt slemt. Men jeg siger altså bare min ærlige mening. Og nogle gange så er det mega irriterende, fordi at ja, nogle gange kan man godt hurtigt komme til at sige et eller andet. Og så bliver man sådan lidt, det skulle jeg nok ikke lige have sagt det der. Så jeg... Nummer 10, det er, at jeg har ikke så mange venner. Det har jeg ikke. Det har jeg ikke. Jeg føler ikke rigtig noget behov for det. Altså selvfølgelig kunne det være mega fedt at have en, man ligesom kunne ses med, fordi at det har jeg ikke. Ja, så jeg har ikke så mange venner. Og alle dem jeg har, de har skide travlt. Altså enten så er de musikere, eller så går de på uddannelse, eller så laver de noget helt andet, eller så arbejder de. Der er mange af dem, der arbejder. Det er sygt fucking irriterende. Jeg siger ikke, at de skal have tid til mig hele tiden, men det kunne faktisk være ret rart. Bare en lille smule Cecilie-tid kunne altså være meget rart ind i jeres travle schema alle sammen. Jeg siger det kun, fordi jeg ved, at I ser mine videoer. Ja, så jeg har ikke så mange venner. Og det var sådan set også den sidste ting for den her gang, fordi det var endnu en del af mine 10 ting serie med Cecilie. Så er vi i gang igen. Sådan. Så kom vi i mål med de 10 ting, som I ikke vidste om mig. I må gerne lige skrive ned i kommentaren, hvis I kunne genkende nogle af de her ting ved jer selv. Og så husk for guds skyld, hvis I kunne lide den her video, og subscribe og like den her video, så bliver jeg så glad. Det er også rart, at der er så mange, der er kommet til. Eller så mange, der er kommet til. Men det er rart, at der kommer nogen flere til den her lille familie. Så
Hvis I subscriber til kanalen, så bliver I en del af Ganderup teamet. Og hvis du kunne tænke dig at blive en del af Ganderup teamet plus, så husk at trykke på klokken, så får du notifikationer hver gang jeg lægger en ny video op, hvilket jeg jo gør lige om starten. Jeg har faktisk en ny video på vej til, og den er ret grineren. Den skal I glæde jer til. Jeg vil ikke lave mere reklame for den, for det har jeg allerede gjort nu. Men den skal I glæde jer til, så hvis I kunne tænke jer at se den, så tryk lige på klokken og abonner til kanalen. Altså det var sådan set lidt alt for den her video. Jeg håber virkelig meget, at vi ses igen her på kanalen, og det gør vi jo nok, fordi at I kan jo godt lide mig. I kan jo godt lide mig. I kan faktisk ikke bare lide mig. I elsker mig. I ved det bare ikke. Så det er jeg godt til det. Jeg ved da også godt, at der er mange, der ikke kan lide mig. Men der er da også mange, der godt kan lide mig. Så altså, dem er jeg mere glad for, end jeg er glad for dem, der ikke kan lide mig. Det giver meget god mening, gør det ikke? Ja, det var i hvert fald alt for den her video. Og vi ses forhåbentlig igen på kanalen. Ha' det godt, indtil vi ses igen. Hej hej. Der er lige sådan en bedstemor eller sådan noget.